Det er fedt at få en vejledning, og det er fedt at blive flyttet et nyt sted hen, og fordi en ny idé giver mig en ny idé, som bliver til flere nye idéer. Så det er kun et skub i den rigtige retning fremad. Man er jo altid lidt spændt, når at nogle vejledere skal komme ud og kigge på en. Men det er jo det gymnastik, det handler om. Folk kigger. Og så er det rigtig vigtigt, at det er i starten af sæsonen, at der er nogen, der kan komme og kigge. Så jo, man får et lille sus i maven, men det er godt givet ud. Det har været helt vildt dejligt. Fordi det er jo... fordi man har fået så mange gode oplevelser med, at folk har set det og har kommenteret. Og så tror jeg bare, at jeg bliver inspireret af andre folks tanker. Jeg vil i den grad anbefale vejledning til andre. Ja, jeg kan absolut anbefale vejledning. Altså det har jo fået mig til at rykke mig i alle mulige retninger. Især hvis man er et nyopstartet hold, så er det rigtig, rigtig vigtigt, at man får noget vejledning. Fordi det er nogle dygtige, kompetente vejledere, der kan komme ud, men du kan virkelig få noget godt ud af det. Sparring og vejledning er jo en del af det at udvikle os, så jeg vil kun anbefale det. Og oftest har man jo fået oplevelsen med, at folk har vejledet på en fin måde og på en mega nice måde.